biltur. Kom så. It's got rabbit ears. Okay. Okay, men jeg kan godt tage det fra. Ja, tag det fra mig. Ja, jeg giver dig en anden gang. Ja, så kommer på bag. Ja, ja. Okay. Jeg er top. Hvem flytter mest? Engelsk. Nej, hvad? Engelsk. Okay. Who's flirting most with the... Customers. Customers. Med hvem? Kendte. The famous people. The famous people. Okay. Famous people. Ja. Ja. Jeg ser Clausen. Det er den eneste. 1, 2, 3, 4. Suzuki. Sofie drikker. Du vil bare for dig selv. Jeg flytter med den. Hallo, det gør jeg. Sådan det bare. Hvem kendte er der? Jeg vil til det er Clausen. Jo, nej, jeg tror ej. Så flytter jeg med den. Der er mange kendte dig. Jeg tager ikke med. Så der er Allan for Kino. Allan på Kino, ham tager jeg også. Ikke en Lars. Okay. Og så er der ham der, som har været med i den film, som hedder...